Hvad så YouTube? Lige her en video starter, så har vi lige hurtigt vores nye hjemmeside, MNDK, vil hurtigt fortælle lidt om. Vi har en masse indbetalingsbonusser fra forskellige casinoer. Vi har Danmarks bedste, som vi anbefaler helt klart, en 5x wager på Come. Derudover har vi en no sticky bonus på Betinia, og så videre og så videre. Der ligger en masse op til 1000 kroner, som I kan gå ind og nå, indbetale 1000, og så får I 1000 kroner gratis at spille for. Ind og tjek det ud. Vi ses. Velkommen til videoen. Ja, det går fuldstændig. 1, 3, hvad med? Kom. Ja! Ja! Kom her. Ikke en. 2, Ja! 3. Fint. Tager det. 16. Jeg er Brøndby-fan. Værsgo. Brøndby-fan her. Lama. Nej, det er det er også vigtigt. Sydsiden. Det er sgu mig, der er Brøndby-fan. Sydsiden. Det er sgu mig, der er Brøndby-fan. Sydsiden, hvor er det bare navn? Kom nu, spil lidt mere. Flere. Ja. Jeg skal bare have en mere. En 5x. Kom Lama. Jinxen der. Rolig. Lama givet. En længere mere, ikke også? Ja. Spil target. Så Kæmpe golf. Ja, jeg er slut lidt. Ja, men hvis den skal pay, så skal vi også fucking line ordentligt nu. Kom nu. Ikke det der. Holy shit, hvad? dum en dårlig line. Ja! Okay, du kan ikke godt pay. Var det ikke sidste spil? Jeg tror, vi er i spil tilbage. Ja, det er det. Det skal line ordentligt. Gør den også, det er godt. Hold da hele vejen! Godt. Det her, det er meget. Det tager vi. Det er 900 kroner. Ja. Hvor meget er vi på? Yes, jeg havde ret. Det var heldigt. Ja, det var det faktisk. Men jeg kunne huske det. 465 views. Ej, start. At least bare start. Tak. Helt. Ja, ringen. Ringen. En ring. 470 sætter jeg. Klokken er 1:30 morgen. Sving her, Sving. Lilla. Okay, 5x. Mere. Grønne. Rød. 470 her. Ringen. Eller blå eller ringe. Eller ingen af de ting. Godt. Ram mere. Gule. Eller lilla. Ui. Lilla guld. Hvad? Er det ikke mere? Ej, det er jo helt galt. Shit. Ja, han var ikke særlig god i går, må man sige. 14 vi startede på 17. Nej, hvor er han klam. Det mener jeg. Lilla. En lilla. Hvis den ikke dropper den, så mener jeg. Ja. Sving igen. Bare sving igen. Okay, det er faktisk fint, at du begynder at bygge op Ja, vi her. har 14x. Det er Og han er fint. god toppet. Nej, der er 16. Der var 16, gutter. Oh my god. Lilla hitter. Ringen. Ring. Det er Det er godt, det her. Mere. Ja. Mere. Røde et eller andet. Ringen igen. Tager det. Her. Ved det. Ja. 100 ikke skyder. Hold nu lidt, gutter. Ja, Hvor er det varmt, mand. Fucking varmt. Kom, igen. sving. Rød. Rød. Ja. Mere ringen. Gul. Vi tager det. kæft, 23. Et for tilbage, gutter. Sving igen, bare lige for sjov. Blå. Find teamglas, et eller andet. Vi tager 1159 kroner. På fucking gates. Fandme flot. Det er 5 skatter, den her kan jeg slet ikke. Sving. Det er power. Okay, 5x. Tager det. Grønne. Kom igen. Nej, det er 9x. Hvordan kan han ikke ramme det der? Sving. Pings. Mere, sving igen. Sving. Ring, to ringe. Ej, sving at least. Vi tager det. 300 kroner. Kom nu. Mere. Vi har 10x nu.
Sving. Grønne. Ring. Nej. Kom nu. Der foreslog 3 skatter og 5 skatter. Klart at sige spændende. Så er jeg nok den, og ikke den her. Lilla. Oj! Den er svunget! Mere! Guld! Teamglas! Ja! Crouch! En crown! Nej! Hvor er så meget det her? Det er stort! Det er 2 lapper næsten. Gud, over my crown, så havde vi været millionær. Crown, det var så stort! Fuck, det var en syn! Nøj, hvor var det stort, det der. Over en crown, det var 4 lapper eller sådan noget. Reno. Kom nu. Vi tager det. Kom nu, chat! Allerede på 5 lapper. Så vi skal åndvande ham. Det må nok blive, han har skrevet noget. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Han skal skrive, hvad han hedder, før vi kan åndvande. Kom så. Kom ind, fucking. Så vi kan godt ramme ind i midten, faktisk. Men du skriver, hvad du hedder til dis, så er vi åndvande. Han har skrevet den pisse i går, så. Videre. Hold da op, det ser godt nok ikke så godt ud nu. Rolig. Ja, videre gutter. Kom nu. Charlie. Kom nu. Kom bare videre, jeg tror. Jo. Ikke det der med... Jo. Ja tak, og der er masser af tiger. Kom nu. Det bliver bare meget svært at gå videre nu. Nej, men det gør vi ikke, men du skal Bare bare... helt umægt. Det er fuldstændig muligt at komme videre. Nej. Nej, den er holdt i bil. Ja, kom nu. 500. Tager det. Ja. Det tager vi ind og sagde. Tager 500. Stærkt, mand. Tager Ej, det var også 500. videre, gutter. Ja, det var vi virkelig. Seriøst fået sig et liv. Så jeg ved ikke lige, hvad fuck der er galt. Bruger man klokken 2 om natten, jeg tror seriøst, man får sig et liv. Alle hjørner. Ingen der. Go it. Jo, vi får masser, bro. Men får rammer. Man er helt højere, så er den nede i venstre. Ja, det var fandme. Ui. Oh my god. Hold, jeg kan 200 kroner. Ja. Vi får simpelthen ikke hjørnet på det dog. Det er også lige meget. Det mangler kun højre. Kun højre. Mangler alle 3 hjørner. 2 over i højre. Hvis vi kommer ind. Jeg skriver altså lige efterfølgende. Jeg sidder og skulle lige logge den her. Hvis vi kommer ind, ikke også? Mangler 2 i højre. Helt nede. Den der bog bliver. Oh my god, præcis det her. Ja, de bliver fucking meget. De bliver røget op. Kun nu ligge nu. Nej, så tager du den. Der er kun 2. Hvad er det der for helvede? Jeg vil stadig gerne ind. Please, drop en. Læg den der. Nej! Ikke skam den der. Ja! Nej, vi mangler den helt yderst. Ring, ja! Kom nu. Jeg har pænt op! Ja. Den er allerede pillet op. Skam. Så en god skam. Den kan snikke 2 lapper. Snik 2 lapper, hvis du får en god skam. Kom nu. Kom nu, chat. For 2 er maskinen. Ja, jeg tror også, folk ikke er lige jeg har lige mig, altså. Kom nu lidt. Ja. Kom nu. Please. Nej, det er en Det er det hver gang. fucking lorteskærm. Drop rejse ud. Fuck, man. Men tager Fucking tager det. Ærligt. 1500. 1434. Kom nu lidt. Tag det. 1434. Det er også sådan noget, der pærer. Det var det der. Skænkedyret ser træt ud over lige kæft, mand. Måske ikke chat. Altså. Jeg er i chok over, hvad chatten skriver. Det må jeg bare sige. Nå, tryk for fanden. Ja, kom så. Se Det en. er nu, rammer max. Sving. Sving din gede op. Kom nu. Nej, 2 på top. Starter, har du tænkt dig at svinge din fede mongol? Jeg er godt klar over, at den er gået i gang.
3. Ej, du må ikke slå langsom tilstand til for Pat. Det er simpelthen for svedigt. Sving! Sving! For helvede. Tak. Mere! Mere! Sving igen! Sving. Please! Sving. Please sving igen! Please sving igen! 52 kroner. Nej, sving nu! Nej, hvor er det sygt, vi får en 5x. Kom nu mere. Hun skal have pæk. Kram. Tak. Blå hitter. Blå. Og stjerner også. Mere. X! Sving. Min næste. Jeg tager det kraftedeme. Kom nu, mand. Det er 600 kroner nu. Mere for helvede, din skinke. Ja, nej, jeg tror, jeg er Sten der. Hvor meget med disse, der får hun? Max, top simpel! Top. Det hitter! Mere! X. Nej, en luder! Det er så... Altså! Må den godt ikke svinge der. Nej. Sving nu. Sving nu. Tak. Mere. Nej, du skulle Mere. Måner for. Fide farme. Og det er over 100x. Tager det. Tag det, mand! Kom nu! Kom derude for helvede, når vi sidder her og får fucking 1000 kroner tilbage. Og bonus hunt. Gud, hvis vi får profit på den her fucking hunt. DK's uheldigste, det tror jeg no cap hvor godt det kunne være. Oh my god, gutter. Det er stort, hvis vi får dem der. Nej, det er det. De payer. Men problemet er, at vi ikke får dem. Please. 1, 2, 3, 4! Nå, det der. Jeg ved det ikke. 2,4! Ja! Yes! Kom nu, nu er vi over nu. Yes, man! Kom nu! Kræftet med vogn derude. Please igen. Re. Kom nu, gør det igen, bare gør det igen. Tør du gøre det igen? Kom nu. Kom nu. Yes! Det er kæmpe! Det er kæmpe! Det er kæmpe! 3 lapper. 4! Det er kæmpe! Altså! Kom nu! Igen. 3. Det er stort. Er det så 2 lapper? Det var det godt nok ikke. Jeg vil gerne re for Vi får en helvede. Reek også. Re. Nej, please, Reek. god Mega Waves 4 af dem. 1000x! What? 1000x! Oh my god! Kom nu! Klip det! Jeg har tænkt 10 lapper. Det har du legit. Jeg har tjent 10 lapper, chat. Det bliver 600.000. Chat, jeg har tjent 10 Jeg lapper. har tjent 3 lapper. Jeg har tjent 10 lapper.